Jeg bliver glad i låget af gospel. Man får en kæmpe energiboost. Glæde. Gåsehud. Man går opløftet herfra med en stor glæde inden i sig selv. Man kan næsten ikke vente til det bliver mandag igen. Kom og vær med i Fredens Gospelkor, fordi det er et rum med plads til alle. Plads til forskellighed og plads til at fordybe sig. Plads til at få en pause fra hverdagen og til at blive ladet lidt op igen. Alle kan lade sig rive med og fordybe sig i gospelmusikken.